Hej, vi kommer fra Raft Team Denmark Ladies, som er det danske landshold i whitewater rafting. Og vi har været ude og købe tørdragter i kano- og kajakbutikken Søborg. Og som I kan se, så har vi valgt 4 forskellige modeller. Så derfor vil jeg tænkt os at fortælle lidt om, hvorfor vi har valgt vores forskellige modeller. Og så vil vi også give nogle gode råd til, hvad man skal prøve, når man står derude i butikken og vil læse en tørdragt. Husk, når I køber tørdragt, så er det vigtigt at prøve at sidde i den stilling, I skal sidde i, når I skal enten rafte eller kajakke. For eksempel, hvis du skal ned og rafte, så skal du sidde sådan her, som Lilian viser det. Og det er vigtigt, at den ikke strammer nogle steder, så man har fri bevægelighed, når man skal lave sit paddeltag. Hvis man er i kajak, så sidder man lidt anderledes, og det kan være, at den strammer på en anden måde. På samme tid kan det være en rigtig god idé at prøve din tørdragt sammen med din redningsvest. For det kan jo være, når du strammer din redningsvest til, at den sidder og trykker nogle steder, hvor lynlåsen i din tørdragt sidder hen. Det er også meget rart lige at føle, at man har en god bevægelighed, når man har sin redningsvest på, ud over sin tørdragt. En anden ting, der er ved at overveje, hvis du har tænkt dig at bruge din dragt til en kajak, det er, at om dragten har en såkaldt tube, som betyder, at du kan få sprayskirtet fra kajakken ind imellem jakken og bukserne, som gør, at der ikke kommer helt så stor risiko for, at der kommer vand ned under sprayskirtet. Der findes herremodeller og kvindemodeller, hvor at herrerne ofte har en lynlås foran, så de kan tisse nemt. Og kvinderne har sådan en her lynlås bagpå, som kaldes et drop seat, så man nemt lige kan trække bukserne ned og så sætte sig ned og tisse. En anden ting, der er ved at overveje, er, om der er indbygget sokker i tørdragten eller ej. Det smarte ved indbygget sokker er, at så kommer vandet ikke nemt ind i dragten nedefra. Men man skal være opmærksom på, at når det er en tørdragt, så en tørdragt holder jo kun på vandet. Det holder ikke på varmen, så man kommer til at have rigtig mange lag indenunder for at holde varmen. Og jeg har for eksempel 2 par uldsokker på og et par neoprensokker på indenunder. Så det er en rigtig god idé, når man nu er i gang, at købe et par sko, der er en størrelse større, end man plejer at bruge, sådan så man stadig kan have sko på. Der kan også være forskel på, hvad manchetterne er lavet af. Det kan være latex, eller det kan være neopren. Og det er sådan, hvad man synes er behageligt, så det er en smagssag. Og det bedste ved at rafte frem for kajakke, det er, der er altid en til at hjælpe dig med at lyve. Da jeg kiggede på tørdragt, så var en af de vigtigste ting for mig selvfølgelig, hvordan den føltes at have på, i forhold til, hvordan jeg var bygget. Så er det også en af de ting, at man ser rigtig mange tørdragter, der lukker sig om på bagsiden, men jeg har også set rigtig mange folk, som sådan indimellem, hvis man bliver lidt træt, så man har behov for hjælp til at lukke sin tørdragt, og jeg vil rigtig gerne have mulighed for selv at lukke min tørdragt. Derfor gik jeg faktisk efter at få en lynlås, der sidder herinde. Samtidig var den her del, som kaldes en tube, ret vigtig for mig, fordi jeg også bruger min, når jeg sidder i en kajak. Ulempen med den her er, at jeg ikke har et drop seat heromme bagpå, men faktisk har jeg fundet ud af, at med lynlåsen her på midten, kan du stadigvæk gå på toilettet med den her. Så kiggede jeg efter, jeg har ret mange ting med på vandet, så jeg kiggede efter en tørdragt, hvor der ikke kun var lommer her, men man faktisk havde en lomme hernede, så man nemt at komme til, når det er, man padler og lige skal bruge et eller andet hurtigt. Den sidste ting er faktisk, at der er måske ikke så mange, der tænker om det, men en tørdragt har man rigtig meget på, så jeg kan godt lide, at den kan ses i vandet. Det er også en af grunden til, at jeg har valgt den her farve. Samtidig synes jeg, at farven er fed, så man skal jo også vælge en tørdragt, man kan lide, når man skal have den på mange timer. Da jeg stod med beslutningen om, jeg skulle have en heldragt som tørdragt, eller en 2-del tørdragt, så kiggede jeg lidt på, hvilke sportsgrene jeg skulle bruge det til. Og jeg har nemlig ikke tænkt mig at skulle padle frostkajak, hvor man bliver rigtig våd og ofte skal lave grønlændervendinger. Jeg skal sidde på en raft, hvor det primært er splash fra bølger eller fra padler, som kommer op og rammer den nederste del. Så jeg valgte en 2-del. Det betyder, at hvis jeg ender i vandet, så bliver jeg faktisk våd. Så kommer det ind imellem lagene her og gør mit tørre tøj ind under vådt. Men fordelen er, at den har på en eller anden måde et dækken her, og så kan jeg låse overdelen ind imellem lagene her, så den låser ret godt. Så på raften, så bliver jeg slet ikke våd. Fordelen er også, at jeg kan tage overdelen af, og når det bliver forår i København, så kan jeg sidde med tørre ben fra splashet, fra vandet, og så kan jeg bare have en træningstop forover. En af de vigtigste faktorer, da jeg skulle købe tørdragt, den havde en farve, som var tydelig, hvis jeg falder i vandet. Det var vigtigt for mig, at jeg havde et såkaldt drop seat til, når jeg skal tisse, for det sker jo ret ofte. Jeg har en hætte på her, som jeg bruger, når det er koldt på træningstur i Sverige, for eksempel når vi står og venter, så holder rigtig godt på varmen. Og vigtigst er min lomme,
fordi jeg bliver ret ofte sulten, og jeg skal ret ofte have let på madbåd. Da jeg skulle vælge min tørdragt fra Kano Kærk-butikken, så kiggede jeg faktisk både på den, som Manja har valgt, og den, som Lilian har valgt. Det der var med den, som Lilian har valgt, den var rigtig stor til mig i ærmerne, så jeg følte næsten ikke, at jeg kunne få fat i min padel. Og så har den faktisk også, den har stropper indenunder til at holde den oppe, når man er af vandet. Den her, den har sådan en elastik herinde ved bukserne, og det kan jeg faktisk rigtig godt lide, fordi når vi så går til frokost på en lang dag, så kan den hænge hernede uden at genere på nogen måde. Den, som Manja hun har valgt, den, på grund af hætten, så irriterede min hals hver eneste gang, min hage, hver eneste gang jeg kiggede til siderne. Så derfor var det heller ikke rigtig en mulighed. Da jeg så prøvede den her, så var jeg faktisk nødt til at gå op en størrelse af, hvad jeg ellers ville bruge, fordi da jeg satte mig ned og prøvede at padle, så stykket her fra knæet om til bagdelen, det strammede simpelthen hen over knæet, når jeg sad og padlede. Så det gør selvfølgelig, at den ser lidt stor ud, men så er der bare plads til en rigtig masse dejlig varmt tøj indenunder. Og så sidst, men ikke mindst, er jeg selvfølgelig også rigtig glad for, at den har et dropseat. Det er vigtigt, at du husker at tømme din tørdragt for luft, tjekke, at alle lynlåse er lukket, og at du lige hopper i vandet og tjekker, at den holder tæt, inden du tager ud på eventyr. Sådan.